Velkommen til Christiania TV. Og velkommen til Christianias fødselsdag. Det her er simpelthen det første år, efter at salget er stoppet i Pusse Street, at vi holder fødselsdag. Og I er inviteret med til fødselsdag, og I er inviteret med til at komme ind og se, hvad der sker her. Og vi har været heldige. Vi har fået en rigtig kameramand på i dag, så vi får dobbelt op på Anton og Lars. Det var bare fedt. Det er det. Glæder du dig? Det gør jeg faktisk. Jeg glæder mig også. Jeg vil sige dig, at der sker en masse spændende ting på staden, så lad os hoppe ind og kigge. Hvad er Anton her? Kom lige her. Du kan lige kigge lidt på mig, så de også kan se TV'et, ikke? Ja. Anton, sidst vi var ude her i sidste søndag, ja. Der sagde du noget om, at solen altid skinner på Christiania. Ja. Altså, jeg synes, solen skinner. Det. Jeg tror, I skal lægge et eller andet filter på det her fra redaktionen, ja, hvis vi skal trække den af. Noget men, energi, ikke? Solen skinner bag skyerne. Det er rigtigt. Altid på Christiania. Og skyerne altid skinner solen altid. Ja, det vil jeg sige. Men udover det, så er ikke fordi der er så mange lige her. Ej, vi er også kun lige kommet ind. Jeg synes, jeg kan høre noget musik. Så der er en chance for, at folk hygger sig. Tror du, du er over for Grønhal? Eller ikke Grønhal, Maskinhallen. Jeg vrøvler. Det hedder selvfølgelig Maskinhallen, det der. Ej, der er ikke noget fest her. Men jeg må indrømme, at det er en lille smule tomt her ved Pusse Street i hvert fald. Det har måske også noget at gøre med, at der ikke længere står nogle masse mennesker og slanger cannabis over disken. Men så må vi jo gå videre. Hvad siger du, Anton? Hvor skal vi hen? Jamen, jeg tænker, at vi skal ned. Ja. Jeg tænker, at vi skal ned til Månefiskeren og kigge. Der er jo lagkage. Den årlige lagkage. Ja. Jamen, lad os gå til. Så går vi rundt her. Kom. Jamen, vi er så kommet hen til Månefiskeren, fordi her har der lige været lagkage, eller folk er i gang med at spise deres lagkage, og det vil vi ind og kigge på. Udover det må vi sige, at det der regnvejr, det er sgu lidt skræmt folk væk. Der er ikke så mange her endnu. Det kan være, at du lige kan lave sådan en lille panorering henover. Tillykke. I lige måde. Tillykke, Henrik. Ja, som man kan høre, så siger folk jo tillykke, fordi det er Christianias fødselsdag, og selvom det regner lidt, så synes jeg alligevel, at folk går rundt med et smil på læben. Det er dem, måske der også, fordi der er lagkage nu for. Ja, dem der er, de virker glade. Ja. Men lad os se, om ikke der måske er lidt større fremmøde inde på månen. Kom, lad os gå derind. Jeg vil også skuffe med kage. Det har jeg. Jeg glæder mig til at smage den, men så må du lige tage den. Jamen, jeg skal tage en kage. Okay. Jamen, så må vi jo samarbejde her. Mange tak. Det minder mig lidt om at stå i sådan en pølsebod, bare med kage. Det er meget sjovt at se, at der er så lidt mennesker uden. Ja, men når man så kommer ind, så er det en kæmpe oase af good vibes og masser af gode. Der sidder også nogen, de går også lige udenfor og kigger igen. De har alle sammen kæmpet sig op på scenen under halvtaget. Ja, vi kan lide Michael her. Det er et godt sted. Hvad siger Jack? Har du haft en god fødselsdag her på Christiania? Ja. Jeg elsker regn. Det er nogle korte interviews, vi får med dig, Jack. Jack, han er jo efterhånden med i alle vores videoer. Ja, men, men meget kort. Meget kort. Meget kort. Vi alle sammen kan jo ses inde på vores YouTube-kanal. Nu vil vi lige chill lidt med at sidde her og snakke. Eller, vi vil holde op med at chill og ud og snakke med nogle mennesker. Boom. Vi er ved Månefiskeren. Der er som sagt ikke så mange mennesker. Vi er gået udenfor. Folk er forsamlet her på scenen. Gemmer sig lidt for regnen. Det er som om, at vejrguderne straffer Christiania her på fødselsdagen.
Kan vide hvorfor? Det kan man spekulere meget i. Men vi har fundet en gut her, som har fået noget kage. Også bare sådan generelt gerne vil snakke med os om Christianias fødselsdag, Christiania. Han hedder Karalak. Det er i hvert fald hans kaldenavn. Han kommer fra Bulgarien, så derfor, fordi jeg er ikke så god til bulgarsk, og det går heller ikke ud fra I er, så slår vi over på engelsk. Karalak, I know you understand Danish. I do. You do? But we do this in English. We do it international. International. So, how has this day been for you? Have you ever had a nice birthday party at Christiania? It have been great. I came 2 hours ago, exactly in the gap between the rain. It was not raining. I came, so 4 o'clock. Check Moonfisher, always tradition for me already. 12 years in a row, I've been coming, checking it out, eating a cake, a cacao, enjoying with my friends. You know, nice vibes, always good people. Today a little rainy, but that doesn't stop us. Big program, Moonfisher, Nimoland, opera, jazz club, everything, everywhere. So how you like the cake? Cake was fantastic, very tasty. This year was with some mix, chocolate, vanilla, raspberry on top. Who doesn't come and taste the cake today is missing it out, I promise you guys. And so you, I know you, for the people that don't, you are a regular here at Christiania. Why do you come to Christiania? Well, I started coming to Christiania because there was some culture and atmosphere that I could relate from back home to some of my background back home in Bulgaria. So that was really nice to start coming here and finding out about the different venues and the places you can find people and have really good conversations about life and great concerts from, you know, rock, Latin, and hip-hop and comedy. Really nice places. I've discovered a lot of things through the years in Christiania. So there is some real peace, atmosphere that is still alive that keep bringing me here. So you come for the culture, not the weed? For the culture. Weed you can find out of the city as well. Maybe even more easy than here. Nowadays, yes. We can see the last 6-7 months was not so good for Christiania. A bit off-road for the culture, not enough concerts, not enough people visiting Christiania. The politicians maybe should do something and change, because what are they doing right now is nothing useful, at least for this place. So Christiania started really good, and with the years, instead of flowering, now I see it going down backwards, which is kind of strange for a place that was brought by hippies who loved freedom. So, we're going back to freedom. We're going back to the freedom. We end in the positive. Yo, you want to send a birthday wish to Christiania to the camera? Happy birthday to Christiania, 53 years in the game. Health. Keep fighting, keep doing your thing. Keep fighting for the culture, for the love of the Christiania and the hippies. Peace and love. I'm the Dr. Kakalak. Vi tror, vi vil gå over på Nimoland. Eller det tror vi ikke. Vi ved, vi vil gå over på Nimoland. Og vi tror, at det nogenlunde passer med, at vi måske kan fange pigegarden der. Ellers så fanger vi den senere. Fordi det regner lige nu. Nej, det gør det faktisk ikke. Så kan vi godt have kameraet med på vej. Kom, lad os køre. Pick up Kakalak. Det er Operans Kang Kang hold. Okay, så filmer vi. Så. Det er fedt. Og pigegarden. Og pigegarden. Ikke særlig mig. Okay. Wow. Så står vi lige her
og lige skråt over for kvindesmøden og venter på, at pigegarden kommer forbi. De skulle gerne komme om korte få sekunder på at gå deres rute for at fejre Christiania. Så det glæder vi os til. Så er Christianias Pigegarde live and direct på Nemoland, og jeg tror, vi er stille og roligt. Nu har vi fulgt dem lidt. De skal gøre deres ting. De skal op til Christianshavns Torv, marchere, synge. Vi prøver at glide den her vej ned over og se, hvad der sker på pladsen foran Abegrotten. Hvad sagde du? Man kan stadig høre marchmusikken, ikke? Giver lidt tempo til at gå i. Men hernede, der er marchen sat i et helt andet tempo. Den er sat i dum, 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 dum. Det er sådan et housey vibes her, eller et eller andet noget. Vi skal bevæge os bagom. Kom og bagom. Det kan vi godt. Vi herover. Ja. Yeah. Der er sådan lidt Ibiza vibes her. Ibiza vibes ved fri hashbevægelsen. Ja. Yeah. Cool, kan du så? Ja. Hvad vil du sige? Free hash til hele landet. For evigt. Det er helt sikkert. Join Free Hash Bevægelsen. Kom til Marijuana March. Støt elektronisk musik og have det moveret. Hygge. Sikkert. Vi ses. Det var så to af repræsentanterne fra FHB Free Hash Bevægelsen. Hey, Gogo. Det er Gogo. Hende snakkede vi også med op på Nakke Festival, hvis nogen kan huske det. Jeg tror også, at vi fik mig til at blive helt forlegen. Nå, for søren da. Og så troede vi lige, der var fest her. I er lige kommet til fødselsdag. Hvordan føles det at være til fødselsdag? Det er dejligt at være ude. Det er ærgerligt, at der ikke er så mange mennesker. Men vi nyder det. Vi nyder, og medicinsk cannabis, vi skal få noget medicinsk cannabis, hvor man kan stå og ryge, det mens politiet er her. Det bliver jeg nødt til at gøre. Legalize. Hvad indebærer det? Jamen, det indebærer, at man går til lægen og privatlæge og får en recept på cannabis. Og så kan man jo så bare ryge, hvor man har lyst. Når man har lyst.
det er fantastisk. Uden at være bange for politiet. Ja, det er fantastisk. Det har reddet mit liv. Altså, der er ingen nøjere mere. Så du gik op til lægen og sagde, prøv at jeg har simpelthen angst på grund af politiet. Nej, det er faktisk, fordi jeg har smerter i ryggen. Og det har jeg haft, siden jeg var 25. Så jeg printede mine papirer ud, og så tog jeg til en privat læge. Og så fik jeg printet ud. Han hedder Gerten Moskov, han er i Kolding. Det er lidt langt. Men det er værd. Og det koster også nogle penge selvfølgelig. Men det er virkelig det værd. Det burde de fandme gøre. Helt sikkert. Helt sikkert. Det var meget cool, at I kommer ind lige nu. Vi har lige snakket med Fri Hashbevægelsen, og så går vi videre over i medicinsk marihuana. Men nu er det jo Christiania, og det er fødselsdag. Er I lige kommet herud? Nej, vi har været ude nogle timer, og vi er bare gået lidt rundt og nyt atmosfæren. Der er masser af fester rundt omkring. Og ja, folk kommer ind, man. Altså, nyd det. Det var lidt tomt for sådan en eller anden time siden, men som om der er kommet lidt flere folk nu. Der er ikke sådan helt tomt nu. Det er stoppet med at regne, så nu begynder folk at krybe frem. Så det er fantastisk. Og få fri fra arbejde. Bare vent om et par timer, og så er vi i gang. Helt sikkert, helt sikkert. Kom, fedt at tale med dig, Alex. I lige måde. Kom, det er det godt. I lige måde, ven, i lige måde. Jeg er ked af, at det lige bliver hævet ind i det tid nu her, men nu bruger vi det jo lige op. Ja, vi nyder det, og vi vil gerne vise det her frem, at vi kan. Altså, i Smoking Hagen, hvor jeg arbejder, det er der, hvor vi bliver nødt til at have recept på og kunne få lov til at ryge. Og vi tager det herud, så vi viser folk, at man kan få lov til at ryge, hvis man har medicinsk cannabis. Og det kan lade sig gøre. 22%, man kan få det på apoteket. Så kom i gang. Kom i gang derude. Kom i gang. Jeg mener det. Det er dejligt. Det er befriende. Det er sikkert, Alex. Tak fordi du har snakket med os. For også en god fødselsdag. Og i lige måde. Tillykke! Tillykke! Police! Yes! Vi er kommet hen til Christiane Bryghus. Vi står lige ved siden af Woodstock. Ej, vi er tæt på Christiane Bryghus. Vi er tæt på. Vi er lige ude foran Woodstock. Ude foran Woodstock. Der var lige et lille klip til de botanik-interesserede. I baggrunden kører ham, de kalder Anthony B. Og dem, der hedder Ivy Promotion, og der fest hernede. Lad os lige prøve at gå ned og kigge. Og selvom der er lidt mere gang i den der end andre steder. Oha, jeg tror det skarpe øje for det høje småtter, at ham der hedder fader, ven og flader. Musik. Det er fordi, at vores højtaler til fuldstændig overstyr, så vidt jeg kunne se. Igen, lidt sløvt med fremmødet, men hold kæft, mand. God musik. Pick up til ham, de kalder farfar, står og vender plader. Der er vores tidlige rapport her, hvor vi lige rundt og kigger. Jeg tror, vi laver en lille afslutning og bevæger os tilbage af. Måske vi lige skal kigge, hvad der sker ved Sensimilia.
Kom, Anton! Du er stukket af. Der er mikrofonen. Ja, det vil jeg gerne. Så kom jeg med. Hvor er vi på vej hen, Lars? Vi er på vej til Sensimilia. Eller Sensimilla. Se der, altså. Ja. Det er fordi, at Sensimilia betyder uden frø. Okay. Ah. Så siger man det, men butikken hedder Sensimilla. Ikke Milia, men bare Milla. Vi er nu nået lige hen til Sensimilla. Og desværre, så er der ikke noget musik her. Det så ellers ud, som om vi var ved at sætte op tidligere. Der var nogle højtaler fremme. Men det kunne være, der var noget, der skulle ud og bruges af nogle andre. Så nu har vi været lidt rundt på Christiania her. 53 års fødselsdag. Første fødselsdag uden gaden. Desværre også en fødselsdag med en del regn. Hvilket vi konkluderer har påvirket, hvor mange der rent faktisk er kommet herud for at fejre fødselsdag. Men må ikke det sådan kommer lidt flere i løbet af aftenen, når folk får fri fra arbejde. I hvert fald, har du noget tilføj? Jo, men altså, jeg synes, selvom regnen har været her, så kom der faktisk et lille tidspunkt, hvor solen dukkede frem, og der var sol i månehaven. Og jeg vil bare sige, som jeg sagde tidligere, solen skinner altid på Christiania. Og det gjorde den i et kort sekund. På et eller andet tidspunkt. Og det var som om alle nyt følte sagen, og alle havde det godt af dem, der var her. Jeg hedder Lars, det er Anton, og vi har været rundt og vise jer fødselsdagen. Og så skal I huske, solen skinner altid på Christiania. På et eller andet tidspunkt. Bag skyerne. Bag skyerne. Det passer meget godt til vejret. Ja, det er noget, vi skal bruge.